Så gik den ikke længere, for Saudi-Arabien taber 2-0 til Polen. Til at fortjene 2-0 til Polen, sådan kan det gå. Og der er, altså, det er jo ærgerligt med Saudi-Arabien, fordi Saudi-Arabien havde vundet den kamp her. Så var de blevet et af gruppen, og så er Danmark, Danmark skal gå efter, vi to i gruppen. Danmark kan nok ikke realistisk gå efter at blive der i gruppen, men der man vinder over Frankrig. Det finder man ud af her, og det er altså under en time til, at Danmark spiller mod Frankrig. Det er bare at sige, jeg har virkelig, altså jeg vil ikke sige, at tage ned til Danmarks første kamp mod Tunisien, men den her kamp, der har jeg jo virkelig taget ned, fordi efter første skuffelse, så skal vi jo tilbage på sporet, nu må vi se, ikke? Polen mod Saudi-Arabien, og det betyder nok, at Saudi-Arabien nok ryger ud af gruppen. Nu har de Mexico i sidste kamp, og der taber de vel også, ikke? Og så ryger de nok ud. Ja, så har Mexico 4. Altså, de skal ud og gå mod Mexico, hvis de skal gå videre. Ikke? Nu må vi se, vi må afvente resultatet mellem Argentina og Mexico. Hvis Argentina vinder over Mexico, så har Argentina 3 point. Så kan Saudi-Arabien stadig godt gå videre. Men vi skal have Saudi-Arabien 1. Og ikke to år. Men altså lige meget hvad, altså, det drømmescenarie er, hvis Danmark kommer ud af Saudi-Arabien, det er jo en gave jo. Hvis Danmark kommer ud af Saudi-Arabien, så er det en gave jo. Ikke? Men vi må bare håbe, at Argentina ryger ud her. Ja, Messi og så videre, det kunne da fedt, hvis Messi vandt VM. Ja, hvis Danmark nu ryger ud, så skal vi jo finde ud af, hvad vi så skal have til. Hvad vi så skal have, du ved ikke. Jeg håbede jo, at vi kunne få en finale imellem Argentina og Portugal, så vi kan få Messi med Ronaldo, men efter Ronaldo har været svin i United, ja, så ønsker jeg ikke noget for Ronaldo. Du, altså, du kan jo ikke som spiller i klubben, som legende i klubben, kan du jo ikke gå ud og svine klubben til på noget tidspunkt. Det går jo, så kan man jo ikke være der jo. Det er jo helt vanvittigt, ikke? Derfor håber jeg ikke noget godt for Ronaldo. Men ja, det er nok slut for Saudi-Arabien. Hvis Mexico vinder, så skal de med Mexico den sidste, så er selv uafgjort, hvor Mexico så rigtig så ud. Ikke? Men det er klub for Saudi-Arabien nu, men ja, den er grim. Den er selvfølgelig grim, ikke? Altså, fortjent sejr til Polen. Altså, det kan godt være, at de har flere chancer her, men Polen masser af skud på stolpen osv. osv., ikke? Og de får jo et straffe. Og jeg synes, nu kan vi godt lige snakke om straffet. De kommer foran et fint mål første halvleg. Polen, og så får de straffe her. Hvad hedder det? Saudi-Arabien. Og det er jo altid sådan med straffe. Folk er jo meget tit uenige, og Martin Jørgensen for eksempel, gammel landsholdsmis, som han sagde, at han var rødglødende over at straffe. Jeg synes, der var klokklar straffe, og sådan er der jo så meget jo, det er sådan, når vi snakker med Ronaldo, jeg synes ikke, der var straffe. Men det er nogen, der synes. Det er jo sådan, fordi fodboldreglerne er jo ikke helt klare, jo. De kommer an på, altså, hvilke øjne, der ser mindre, der er offside, det kan ikke rigtig diskuteres jo, men er straffe eller ej, er det frispark eller ej, er det rødt eller gult, der ved, det er jo til fortolkning jo, det er derfor fodbold også er lidt en frustrerende sport, du ved, ikke, fordi det er jo, fodbold det er jo en low scoring, det er jo low scoring games, ikke, det er jo ikke ligesom, jeg ved ikke, altså, det er en sport, hvor der ikke bliver skruet så mange mål, for eksempel håndbold og basket, der bliver skruet hele tiden, du ved, så det er ligesom noget andet, du ved, tennis, badminton, så videre, det er hele tiden, du ved, hele tiden point, hele tiden, ikke, fodbold, der er det jo det der et mål, som afgør det hele, ikke, en situation, et straffe. Derfor det betyder så meget mere i fodbold. Men altså, der brænder han så, der kunne ikke stå på presset, og Chesney tager den sikker. Så var der det der med, om Chesney han gik fra stregen for hurtigt og så videre, han forlod sin streg og så videre, så videre. Sådan er der så meget, ikke? Og så får Lewandowski endelig scoret sin kasse. Han skulle score et par kasser, ja, men endelig fik han scoret kasse. Hans første VM-mål, ikke for eksempel. Altså, score VM, det er jo ikke, det er ikke noget, man bare lige gør. For eksempel Rooney, han har for eksempel kun et mål med VM. Lewandowski har også kun et mål med VM nu, ikke? Så godt for Polen i hvert fald. Nu er de i hvert fald favoritter til at gå videre. Jeg tror sådan set, at Polen er gået videre her. Det er de så ikke. Men alligevel, altså 4 point nu, og plus 2 målscorer. Så hvis de taber den sidste til Argentina, hvis Polen taber den sidste til Argentina, så har de 4 point og plus 0 målscorer. Og det tror jeg vil være nok til at gå videre. Det tror jeg. Men det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert. Vi skal se, det bliver meget spændende at læse tabellerne, når alle kampe er slut. Ja, ligesom se, hvem er gået videre, og hov, de røg ud på en enkelt mål, ups, og så videre, ikke? Ja, nu må vi se, ikke? Nu må vi se. Lækkerhed. Lækker. Fint nok, at Polen vinder over Saudi-Arabien. Træner bare så heller ikke ind i himlen for Saudi-Arabien. Saudi-Arabien bliver nok sidst i gruppen. Jeg ved ikke, om de bliver sidst i gruppen, men jeg tror ikke, de går videre nu. Jeg tror ikke, de kan vinde over Mexico. Jeg tror ikke, de kan udgå over Mexico. Det tror jeg, Mexico kommer for meget power. De var ikke dårlige Saudi-Arabien, du ved. De er jo ikke Katar-level, det er de jo ikke Saudi-Arabien.
De er selvfølgelig bedre end sig i Katar. Der bor altså også kun 300.000 mennesker i Katar. Ikke? Så bor der så 2 millioner Katar ude på landet, som altså også kan bruges på landet. Ikke? Men ja, Saudi-Arabien, det er et bedre land. Det er ikke et bedre land. Det er nok ikke. Det er det ikke. Men jeg har bedre fodbold, ikke? Og nu skal vi... Ja, det er en meget, meget spændende gruppe, og vi glæder os til at se Argentina og Mexico senere også. Nu skal vi altså se Danmark-Frankrig. Der er 51 minutter. Og vi kan se snart, det er en confirmed lineup. Lad os starte med Frankrig. Kun det på højre bakke, i stedet for Pavard, må nok sådan nok være. Så kommer Varane ind i stedet for Konaté. Okay, det er vel det samme. Upamecano ved siden af. Tio Hernandez, venstre bakke. Lækker. Tchouaméni, defensiv. Rabiot, lidt mere offensiv. Dembélé, Griezmann, Mbappé, Giroud. Det er meget rigtig godt også. Og så lad os se, den danske... Okay, Lindstrøm starter ind, okay. Lindstrøm i stedet for Skovsen, okay. Lindstrøm, Damskov, Cornelius, det synes jeg er det rigtige. Yes, hvor det godt. Dolbe, han er ikke varm. Jeg synes, det er det rigtige. Jeg har snakket om før, hvis vi går nogle måneder tilbage, man kigger på en af mine gamle videoer, så har jeg snakket om, ja, men Cornelius skal ikke starte ind. Cornelius bliver nødt til at starte ind her nu. Man bliver nødt til at få noget, man kan stole på. Men, altså, nu Cornelius brænder den der chance, hvor han skal score selvfølgelig. Glem det. Cornelius kan du stole på. Du ved, hvad du får. Du får fysikken. Du får mulighed for et indlæg i hovedet mod hjørne. Du får fysik. Du får presence i boksen. Med Dolberg, der får du måske en pose lort. Du ved, i Cornelius, der får du i hvert fald noget, så jeg synes, at det er det rigtige. Det kan jeg ikke kritisere ham for, det synes jeg er det rigtige. Jeg synes, det er det rigtige. Mæle, det er det rigtige hele vejen igennem her, jeg kan ikke sige noget. Og så ingen kær, og det synes jeg faktisk også er det rigtige. Simon Kær er nok ved at være færdig på landsholdet, han havde den der grimme skade, og hvis Kær ikke spiller, så betyder det, at han ikke støder. Jeg synes, det er en fed startopstilling her. Det må jeg sige, Victor Nelson, vi har set den et par gange, nu spiller han ikke første kamp. Det er så måske en fejl, men jeg synes, at det er lækkerhed, det her. Joachim Andersen kan godt lide AT, det er selvfølgelig klart. Victor Nelson, han kan også godt lide Smeichel i sig selv. Rasmus Christian synes jeg stadig er rigtigt. Power, Højbjerg, det er korrekt. Eriksen, korrekt. Mæle, korrekt. Og jeg synes, det er lækkert, det her. Jeg synes, det er fedt, det her. Vi er ikke over i noget, vi er ikke over i noget Bradford. Jeg går i Bradford. Skovsen leverer ikke i første kamp, derfor sidder nok ude. Lindstrøm får muligheden her nu for virkelig at skrive sig ind i danskernes hjerte med en gudeposition her og en 2 basser. Du ved, ikke? Det er jo godt for hold.dk også. Jeg synes, at det her, det er det rigtige. Jeg synes, det er fint, det her, Andreas Skovsen og så videre. Jeg kan jo ikke vide, hvem der er i fucking form. Jeg er jo ikke nede på træningsspil. Jeg kan jo ikke vide, hvem der spiller, hvem der er klar til at spille. Men jeg synes, det er fedt nok at prøve Lindstrøm her. Fyr den af. Fuck it. Skovsen, han var ikke varm. Måske han pressede. Så du bliver også nødt til at unleashe Lindstrøm på et tidspunkt. Der er ham. De snakker meget om, at han er psykopat i Frankrig, i Frankfurt. Han er genial i Frankfurt. Okay, ved du hvad? Så lad os se det. Jeg klarer på at se det. Lad mig se det. Lad mig se, hvor god han er. Jeg er fucking klar. Giv mig Lindstrøm i kæften. Lad mig se det. Jeg synes, det er godt med Cornelius. Det er det, man kan falde tilbage på. Hvis nogle af de andre angriber ikke er klar. Bradthwaite, han er måske ikke en sådan foretrukken hos julemand Dolberg. Men altså, han... Altså, det der med Dolberg, det er jo de der, det er jo hans, det der, hans, den her nære, det der, han er lidt stille fyr og sådan lidt, ja, han er lidt rundt, og han har håret, og han er lidt rundt, vi skal have noget mere, fucking power for satan, man skal have noget mere fucking power, det får man i Cornelius i hvert fald. Nu er Superligaen, ja, det er jeg glad for, men du skal have noget fucking power, og det får man med Cornelius, det har vi brug for, godt. Og så er det Jonas Vind, som han er vist lidt småskadet eller andet, og Josef Poulsen, han støder åbenbart ikke, så spændende godt også. Det vi skal bruge her, det er jo, at, ja, altså, skal bruge udgjort, du ved, skal bruge udgjort, prøv lige at se her, hvis Danmark taber her nu, ikke? Lad os sige, Danmark taber, det er det mest realistiske, at Danmark taber. De der må tage om et mål. Et mål. Sige Rusvinens score. Et eller andet. Der må tage mig. Så ligger de side om side med Tunisien. Med 1 point og minus 1 målscore. Og så betyder det altså, at en sejr på 1-0 overfra, 1-0 over Australien. Bare 1-0.
så går man altså videre med 4 point, og Australien 3 point, Frankrig er stukket af, og Tunesien slutter så på 1 point. Eller 2 point, hvis det kommer på, hvordan Frankrig spiller mod Tunesien. Ikke om Frankrig vinder mod Tunesien, så bliver udgået. Vi går ud fra, at Frankrig ikke taber sorten og taber mod Tunesien. Så det er sådan set det. Et nederlag. Vi kan leve med et nederlag. Prøv at høre, hvor lækkert det er. Vi kan leve med det. Vi kan leve med det, så længe Frankrig smadrer Tunesien. Man skal selvfølgelig vinde over Australien. Det er klart, drømmescenariet er, at man vinder, og så kan man spille uafgjort mod Australien. Man kan ikke tabe den sidste kamp, på grund af resultatet mellem Frankrig og Tunesien. Du kan ikke tabe den sidste kamp. Det kan du ikke. Lige meget hvad, så skal man spille uafgjort mod Australien. Man kan ikke tabe, for så rører man ud. Der er store muligheder her. En uafgjort nu, jamen, så kan du bare vinde over Australien, og så er det ligegyldigt, om Tunesien vinder over Frankrig. Det er også meget lækkert. Så en uafgjort, så støder vi. En sejr, så støder vi. Men det er et problem, at man ikke vandt første kamp. Over Tunesien. Det er et problem. Altså, det er et stort problem. Altså, det er derfor, vi sidder ude og snakker om alt det her pisse. Det er et stort problem. Nu skal vi se, hvad der sker. Selv 5-0 nederlag til Danmark betyder, at Danmark bare skal vinde over Australien, så længe Tunesien ikke vinder over Frankrig. Det er det, det betyder. Det skal vi huske. Så hvis vi taber, så er der grund til at være frustreret, men nu kender vi jo resultatet mellem Australien og Tunesien. Nu er det meget simpelt. Tunesien skal ikke vinde over Frankrig, og Danmark skal vinde over Australien. Selv hvis Danmark taber 10-0. Goddags. Lad os få den sejr, så vi kan få lidt ro på. Lad os få sejren. Lad os chill. Man må stadig ikke tabe den sidste kamp, men lad os få den sejr i hus mod overmagten her, og så lad os fucking støde. Kom nu Danmark. 45 minutter til at kampstarten optager det her. Kom nu Danmark. Jeg er lige ved skide grønne grise. Kom så med den. Jeg håber på det bedste, og så laver vi selvfølgelig video, når kampen er færdig, for lige at snakke om, hvad resultatet bliver, og så videre, ikke? Kom nu med den, Rødders. Hej.